alle sammen og velkommen til den her video. I dag der skal jeg lave min længe ventede hudplejerutine. Det har været efterspurgt i rigtig lang tid, at jeg skulle lave en hudplejerutine, men jeg har bare aldrig vidst, hvordan jeg sådan skulle filme den og redigere den og sådan noget, for at den stadigvæk var en lille smule spændende, og det ikke bare handlede om, at jeg sad og snakkede i helt vildt lang tid. Men nu har jeg endelig taget mig sammen og fundet ud af, hvordan jeg vil filme den. Så i dag der skal jeg filme min hudplejerutine, og så kommer der så også nogle enkle tips. Fordi sådan som min hud den ser ud nu, sådan har den overhovedet ikke set ud før i tiden. Jeg har selv døjet rigtig meget med tit at få bumser, og nu har jeg så fundet en løsning, som gør, at jeg ikke får bumser mere. Og så er jeg så også akne, så jeg er en lille bitte smule uheldig. Men nu har jeg fundet en hudplejerutine og nogle produkter, der hjælper min hud sindssygt meget. Jeg får næsten aldrig bumser mere, og mit akne det er nærmest væk. Så jeg tænkte også, nu var det sådan oplagt, at jeg filmede den her video, og jeg har virkelig glædet mig sindssygt meget. Så jeg synes bare, vi skulle se at komme i gang. Hvis vi starter helt fra bunden, så den første ting, jeg synes, der er rigtig vigtigt at gøre, inden man begynder at rense sin hud, det er at vaske sine hænder. Når du skal rense din hud, så bruger du rigtig meget dine hænder, og dine hænder kommer rigtig meget i kontakt med din hud. Derfor er det rigtig vigtigt, at dine hænder er helt rene, for at du får endnu flere bakterier på dit ansigt. Enten kan du bare vaske dem ind under vandhanen med noget sæbe og noget vand. Men hvis du ligesom mig er lidt doven en gang imellem, så kan du egentlig også bare tage en håndsprit. Min, den er bare fra The Body Shop. I hvert fald er det en rigtig god idé at vaske sine hænder eller spritte sine hænder, før man begynder at rense sin hud, fordi der kan være rigtig mange bakterier på dine hænder, som så bare gør det værre. Jeg ved, der er rigtig mange, der går med makeup. Det gør jeg så desværre ikke, fordi for det første så er det ikke særlig sundt for ens hud, og for det andet så føler jeg ikke rigtig, at jeg sådan har brug for det. Og for det tredje så er jeg helt vildt doven, og det magter jeg virkelig ikke hver morgen. Men hvis man går med makeup, så har jeg en rigtig god makeup fjerner, som også er rigtig god for din hud, fordi der er ikke alle mulige farvestoffer og parabener og alle mulige ting i. Og det er den her, jeg tror de fleste de kender den godt, for den er ret populær, men det er den fra Garnier, som hedder Micellar Cleansing Water. Det gode ved den her, det er så også, at der ikke er parfume i, hvilket gør, at hvis du skal fjerne mascara eller sådan noget, du får det i øret, så sviger det ikke. Så hvis man går med makeup, så kan jeg helt klart anbefale den her. Hvis man har meget uren hud, så er det en rigtig god idé at bruge en ansigtsrens. Den ansigtsrens, som jeg plejede at bruge. Jeg bruger den ikke så meget mere. Så kan jeg helt klart anbefale den her fra Matas, som hedder Alt i en ansigtsrens. Den er sindssygt god. Jeg har næsten lige været ude og købe en ny, og jeg har brugt sådan 7 af dem her op eller sådan noget. Så hvis man leder efter en rigtig god og billig ansigtsrens, så kan jeg helt klart anbefale den her. Det er egentlig bare at tage den her, komme ned på en vatrondel, og så bare køre den rundt og rense rundt i ansigtet. Og efter det, så er det sådan set bare at fortsætte din hudplejerutine. Noget, som er en del af min hudplejerutine, det er at bruge den her fra Garnier, som er Garnier Skin Natural House Clear Fruit Energy Wash Gel. Det er den her, jeg tror også de fleste de har set den her før, det er den her wash gel, som dufter af grevefrugt og appelsin. Før i tiden så var jeg faktisk ikke så vild med den her, fordi den er rigtig tyk i konsistensen, og i det hele taget så er jeg bare ikke så vild med wash gels, fordi at du står sådan, og du får det i håret og alle sådan nogle ting. Men en ting, jeg har gjort i rigtig lang tid, det er at have den her stående ude i mit bad. Det er også derfor, den ser lidt klam ud, det er fordi den har stået derude i sådan et halvt år eller sådan noget. Men det er en rigtig god idé at have en wash gel stående ude i dit bad, som du egentlig bare, når du er i bad, og så tager du det bare på dine hænder, og så får du det til at skumme, og så er det egentlig bare at rense rundt i dit ansigt. Og det er pisse smart, fordi 1, du får det ikke i håret. 2, det begynder ikke at svige i øjnene, fordi du kan rigtig nemt få det af igen. Og 3, en wash gel, den gør sindssygt meget for din hud, og den her, den har helt klart også været en del af, at min hud er blevet så pæn, som den er i dag. Jeg mener ikke, man kan købe den her i Danmark, så derfor har jeg også lige taget en anden wash gel med, som faktisk også er fra Garnier. Rigtig mange af de produkter, jeg har med i dag, er fra Garnier. Jeg ved ikke helt, men bare i det hele taget, så Garniers produkter, de er sindssygt gode for min hud, og de hjælper min hud helt vildt meget. Men i hvert fald, hvis man ikke lige kommer et sted hen, hvor man kan købe den her, så har jeg også den her, som er Garnier Skin Natural Pure Active Intensive Wash Gel. Det er sådan her, den er hvid, og så her oppe i toppen, der har den sådan en her svamp, eller børste, eller hvad man vil kalde det. Og den her svamp, den er pisse smart. Du kan meget nemmere komme ned og rense dybt og rensende. Så jeg synes helt klart, hvis man ikke lige kommer forbi et sted, hvor man kan købe den her, så kan jeg helt klart anbefale den her. Den næste ting, som også er en del af min hudplejerutine, det er at bruge den her Garnier Pure Active 3-in-1, som er en wash gel, en scrub og en maske. Alt sammen i én. Jeg har i sindssygt lang tid gerne vil have den her, men jeg har bare altid ventet på, at den kommer på tilbud, fordi når den ikke er på tilbud, så koster den sådan 70 kroner eller sådan noget. Og når den er på tilbud, så koster den imellem 35 til 40 kroner. Så hvis I en dag kommer forbi Føtex, Kvickly, whatever, så synes jeg helt klart, at I skulle købe den her. Den her, den er så genial. Som sagt, så er det en wash gel og en scrub og en maske i én. Så du kan enten bruge den som en wash gel, ligesom jeg gør med min andre wash gel, så bruge dem ud i badet. Eller du kan bruge den som en ansigtsscrub, for den har de der bitte små korn i, som er rigtig godt, hvis du har rigtig meget uren hud, fordi det gør også, at du får meget mere dybderensende effekt. Og så kan du så også bruge den som en ansigtsmaske, hvilket jeg gør. Jeg plejer altid at tage den på 10-15 minutter, før jeg skal i bad, fordi så når jeg kommer ud i badet, så kan jeg bare vaske den væk. Men jeg vil anbefale at bruge den her 2-3 gange om ugen, fordi det er helt rigeligt, og det hjælper også din hud rigtig meget. Når jeg så kommer ud af badet, så bruger jeg en ansigtscreme, og den ansigtscreme, jeg bruger, den er fra Garnier. Så jeg alle de her tre produkter, jeg har vist, de er alle sammen fra den der Pure Active linje, og jeg vil helt klart sige, at Pure Active linjen er helt klart den linje, som hjælper din hud allermest. I hvert fald de her tre produkter, der har været
mine absolut yndlingsprodukter og har været dem, der har hjulpet min hud allermest. Men den bruger jeg i hvert fald, når jeg kommer ud af badet, og den her, den er så til fedtet hud, fordi jeg har sådan en blanding mellem en fedtet og kombineret hud, og den her fungerer i hvert fald rigtig godt for mig, og så synes jeg også, det er mega smart med den her, at den har sådan en pumpe, og det er ikke bare en bøtte, hvor du får en hel masse på hænderne og sådan noget, før du overhovedet kan få det i ansigtet. Som jeg sagde, så har jeg jo akne. Jeg ved faktisk ikke, om det er noget, I sådan har lagt mærke til i mine videoer, fordi som regel, så skal man meget tæt på, eller man skal se mig i virkeligheden, før man sådan rigtig kan se, at jeg har det. Men jeg har i hvert fald haft akne i omkring 1-2 år, vil jeg skyde på. Jeg er så heldig, at den form for akne, jeg har, den er ikke så slem, som jeg ved, der er rigtig mange andre, der har. Og det sjove ved mig, det er, at jeg har ikke akne i hele ansigtet, men jeg har det kun i min pande, og så sådan her til og så over hele panden. Så det er jeg selvfølgelig også rigtig glad for. Mit akne, det er ikke så tydeligt. Det er sådan som om, at der er sådan nogle prikker, men de er sådan hudfarvede eller sådan noget. Så det er selvfølgelig meget heldigt. Men vi var i hvert fald til lægen, hvor vi så spurgte, om der var et eller andet, der sådan kunne hjælpe mod min hud. Og så fik vi så at vide, at vi skulle købe noget, der hedder Clindoxyl, som så er det, jeg har lige her. Men det her, det er i hvert fald sådan en ansigtsgel, du kan købe på apoteket. Jeg mener nok, at du skal have en lægerecept, før du kan købe den. Men det er bare den her tube, hvor der så er sådan noget hvidlig, gennemsigtig-agtig gel i. Og den skal bare påføre i tyndt lag, inden du går i seng. Og lige da jeg startede med at bruge den her gel, så tænkte jeg, hvis den nu virker, så vil jeg helt vildt gerne fortælle det til jer. Så det første, jeg gjorde, det var at skynde mig at tage et billede, før jeg begyndte at bruge den her. Og så har jeg så taget et efterbillede her for en halv måned siden, så min hud den er blevet pænere end dengang. Men jeg kan lige prøve at sætte før efterbilledet ind her, for jeg synes selv, der er sket sindssygt store forandringer, og jeg tror ikke kun det er den her gel. Fordi i takt med, at jeg begyndte at bruge den her gel, der begyndte jeg også at bruge den her fra Garnier, og min wash gel, og det med håndspritten, og så også en anden ting, jeg viser jer lige om lidt. Så jeg tror ikke kun det er den her gel, der har hjulpet, men det har i hvert fald været den, der har gjort sådan, at mit akne næsten er væk. Og så de andre produkter har gjort sådan, at jeg ikke får bumser mere. Jeg har ikke haft en eneste bums i sådan over en måned eller sådan noget. Til allersidst har jeg tænkt mig at vise den ting, som har hjulpet min hud allermest sammen med min gel. Og det er denne her, og nu tænker jeg nok, what is that? Og det skal jeg fortælle jer. Det her, det er en ansigtsvarm, som vi har købt på apoteket. Det er sådan en rund en på den her side, og sådan flad. Men det her, det er en ansigtsvarm, du kan købe på apoteket til 110 kroner eller sådan noget. Den er sindssygt dyr, men tro mig, den vil hjælpe din hud sindssygt meget. Allerede den første uge, jeg begyndte at bruge den her, der havde jeg ikke bumser i sådan 3 uger eller sådan noget, og så bagefter så begyndte jeg så at sætte min hudplejerutine på. Den her, den brugte jeg morgen, middag og aften. Så brugte jeg den så også, hvis jeg havde svedt, hvis jeg havde lavet noget sport eller et eller andet. Fordi når du sveder, så er det der, hvor alle dine urenheder kommer frem. Så når du sveder, så er det rigtig vigtigt enten bare at vaske dit ansigt, eller bruge sådan en her, eller bruge en wash gel. Og grunden til, at den her, den hjælper så meget, det er den måde, den er lavet på. Der går den meget mere dybderensende ned i din hud. Det er bare en svamp, du kommer under vand, og så renser du egentlig bare rundt i dit ansigt. Så på den måde, der renser du så din hud mere dybderensende, og på en god og meget hjælpsom måde. Som sagt, så er der ikke noget i den her svamp. Det er bare en svamp, som du kommer under vand, og begynder at rense rundt i dit ansigt, så den har ikke alle de der farvestoffer, parabener og alle de der ting, der er i produkter, som ikke er særlig godt for din hud. Det allerstørste tip i den her video, det er, hvis man gerne vil have en ting, som er god for din hud, og som virkelig hjælper din hud rigtig meget med ikke at få bumser, og den forebygger også urenheder. Så den første ting, man skal gå ud og købe, det er den her. Men i hvert fald, det var alt for den her video. Jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den og fik nogle tips og nogle guides og noget inspiration til, hvordan I kan holde jeres hud sund. Jeg synes i hvert fald, det vigtigste, hvis man gerne vil holde sin hud sund, det er ikke at bruge makeup. Find nogle gode produkter, der er gode mod din hud. Det betyder overhovedet ikke, at du skal gå ud og investere i nogle sindssygt dyre produkter, fordi nu kan I selv se, at de produkter, jeg havde med, de koster ikke engang over sådan 50 kroner. Og den vigtigste ting, det er, at du behøver ikke ændre i din kost for at få en pæn hud. Selvfølgelig kan det godt hjælpe en lille bitte smule, men jeg synes i hvert fald helt klart, at man ikke skal begynde at lade være med at spise slik og usund og sådan noget for at få en pæn hud, fordi at jeg har overhovedet ikke ændret på min kost, og min hud, den er altså blevet pæn bare ved at bruge de her ting. Så jamen, det var alt for den her video. Hvis I kunne lide videoen, så må I selvfølgelig gerne trykke på like, og så må I selvfølgelig også gerne abonnere til min kanal, hvis I ikke allerede gør det i forvejen. Og så ses vi egentlig bare i min næste video. Hej hej!